Der er ingen, der som du kan tale en forsamling op. Jeg glemmer ikke den begejstring, jeg så hos dig og hørte hos dig, da vi stod i maskinehuset og så på traktor- og landbrugsmaskine, hvor du siger, Tony, er du klar over, hvor mange timer jeg sidder for sådan en plov der? Stort set alle i det her land kender efterskolerne. Kære Troels, i dag er en festlig anledning til at sige tak, mange tak for alt, hvad der er dig. Tak for alt det lys, du har sendt videre. Tillykke med din beslutning. Det her, det er ikke en typisk Troels beslutning. Høvdingens vigtigste opgave er at tage vare på kvinder, børn og fremmede, i det er dem, der er mest udsat for vold. Jeg ved faktisk, jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg svarede lige der, men jeg fik i hvert fald sagt noget om, at når man er formand, så ryger man pibe. Jeg er vild med din idealisme. Du tror rigtig meget på unges aftryk på samfundet. Du tror på folkestyret. Du tror på at bygge mennesker op. Erotisk kapital, det er sindssygt undervurderet. Det lærer man ikke på jurastudiet. Det lærer man hos Troels. Folkeoplysning og dannelse. Og Troels snakkede og sluttede så samtalen med at takke os for, at vi kom forbi og forstyrrede. Kunne vi ikke lige tage og skåle en gang? Det tror jeg, der vi trænger til. Det synes jeg, der er ikke